William han er på tur. Han har kravlet helt herinde på stuen. Gennem gangen. Ind i soveværelset. Og der var han. William. Hey, hvad laver du? Er du på tur? Kommer du ikke tilbage igen? Kom. Jo, gør så. Du stikker af. Okay. Ja, du stikker af fra mig. Kom du ikke herhen til mor? Det er vasketøjskurven. Kom. Bøvs. Du er helt inde i soveværelset. Hvad har du nu fundet? Åh nej, noget Geos legetøj igen. Jeg har altså lige smidt det væk. Ah! William? Nej, det er Geos. Så mor lige. Mor, hun tager lige den ko der. Tak. Det var Geos. Ja, hvad skal du så finde på? Nu er du snart kravlet gennem hele soveværelset. Skal du udenfor? Det giver jo sgu. Du skal bare lige lære at bruge dine ben til at kravle. Så kommer det til at gå endnu stærkere. Så må du snart ikke komme længere. Det er koldt derude. Ja, der var en ledning. Det er altid. Jeg tror, vi stopper herinde. Han får lavet flere ulykker.